Skal vi give ham en stor hånd, mine damer og herrer, Kaptajn Munjo. Så tror jeg, kanonen er færdig. Jeg lærte også, kanonen er ved at blive sat i stilling. Jeg kan sige, at Kaptajn Munjo er anden generations kanonkonge. Det var faktisk hans far, der byggede kanonen. Der går rygter om, at han var over 2 meter høj, da han startede. Men simpelthen er blevet trykket sammen med de mange stykker. Skal vi give ham en stor hånd, inden han kravler ned i kanonen? Jeg skal lige høre. Er København brandvæsen klar? Tjek. Jamen, så tror jeg bare, han skal gøre sig klar. Countdown. Now ready for countdown. 5, 4, 3, 2, 1, blast off! Skal vi give en stor hånd? Kaptajn Munjo!